det er sidste træning inden VM her, og der er jo selvfølgelig sket det, at vi havde lavet noget intervalløb i fredags i nogle lortesko, og som simpelthen har, udover selvfølgelig, at nu er det jo ikke Usain Bolt, men hvad hedder det, er jeg ikke, men hendes læge har været lidt ramt, så vi kører. Optimistisk, ja. Med det der løb i fredags. Sådan er det. Han må bøde for det, han har gjort for mig. Jeg faktisk er det måske ham, der straffer mig lidt. Årh! Faktisk er det ømle ikke at lov det hele taget, så brug mixeren til at bruge et fedt punkt, hvor det er øm. Årh! Det får en vedhed af, at vi får flere ting, end bare at være personlig træne. Han kan også massere. Ja. Så det kan han også bruge. Det skal du bare ikke sige til konen derhjemme, fordi så forlanger hun massage. Det her, det er min hårde styrketræner. Okay. Nogle gange bliver jeg 70 år gammel, så nærmer mig, så... Nå, du er lidt gammel lige nu. Jeg sidder her nu, men jeg bare kigger ned. Jeg sidder med en lang tid. Fuck, jeg elsker mig. Adios, Affe. Det her, det var så... det var min sidste styrketræning, inden jeg tager afsted til VM. Så... Det var sgu lækkert. Det var det. Nu det er mandag dag. Der er 2 dage, til vi rejser. Så jeg svømmede her til morgen, og så styrketræning nu. Og en lille svømmetur i morgen, og så rejser vi. Det er rimelig syret. Så i øvrigt, så har Marco og jeg lige har bryllupsdag i dag. Så nu skal jeg faktisk hjem og fejre ham og mig. Hallo. Og jeg vidste ikke, hvad vi skulle. Så vi cyklede ind til torvhallerne, og så købte vi tapas. Og så skulle vi cykle et sted hen, som jeg ikke vidste, hvor var. Og så cyklede vi herhen. Og lige der blev vi gift for 2 år siden. Så det er... Det er sgu ret romantisk, må jeg sige, min skat. Ja. Godt klaret. Ja. Det er meget, ikke? Så vi har hentet tapas. Mm. Og vino. Den er bambino. Og chips. Spot on, skat. Spot on. I love you. Happy anniversary. Det er tirsdag aften. Vi rejser i morgen. Og... Det er fandme surrealistisk et eller andet sted. I øvrigt så fandt jeg lige ud af i dag, at jeg har mit første race på søndag. Jeg troede, det var på mandag, men det er altså ikke det på søndag. Det vil sige, at jeg lander torsdag. Ja, jeg lander torsdag aften, meget sen aften. Og så har jeg kun fredag og lørdag til at blive klar, og så skal jeg race søndag. Nå. Men jeg gør det, fordi at pigerne de står og har problemer med at stille en holdkap. Da der er nogen, der har sagt, at de ikke vil svømme holdkappen. Så jeg har trådt ind, sådan, så der er en holdkap. Selvom jeg kommer til at svømme med mega jetlag, så er jeg glad for, at jeg kan steppe op. Og jeg er glad for, at jeg kan være med til at svømme holdkap for Danmark. Det synes jeg er fedt. Jeg elsker holdkapper. Så selvom det bliver med mega jetlag og træt krop på det tidspunkt nok, så bliver det sjovt nok alligevel. Så det skal nok gå. Vi er færdige at pakke så småt. Kan I prøve at se her. Marcus' kuffert, eller det vil sige Marcus, Billis og min kuffert. Det her, det er kun min kuffert. Så er der Marcus' rygsæk, min bare sådan et håndbagage, min anden håndbagage, Marcus' anden håndbagage. Og udover det, vi ligesom har her i værelset, så er der selvfølgelig Billis klapvogn, den store klapvogn, Billis rejseklapvogn, Billis rejseseng, som vi også skal med. Så vi har nok med. Nok bagage. Vi kommer til at have hænderne fulde, og det er også fint nok. Det er sådan det er, når man rejser med en baby. Så yes.
travel day tomorrow. Så er det rejsedag. Klokken den er 7:30 om morgenen, og vi er tidligere oppe, fordi at Billy hun skal have en tidlig lur, fordi vi skal rejse klokken 15:45, og hun skal have en lur, inden vi ligesom skal afsted. Så vi har været tidligere oppe i dag, og lige nu der sidder vi egentlig bare og hygger lidt. Jeg skal lige ned og svømme en tur, og de der to, de sidder og hygger. Nu vil jeg tage ned, og så vil jeg lige svømme en tur. Jeg tror, jeg tager ned i Charlottehaven og svømmer en tur dernede. Bare fordi, at den svømmehal, den ligger tæt på, og Øbrohallen er lukket. Så jeg skal bare lige have en lille døbber, inden vi skal afsted. Og så hjem, lige pakke de sidste ting, og så er det afsted. That's a lot of baggage, Skat. Don't you think you should take one at a time? Det er kun begyndelsen, det her, Skat. Det er kun begyndelsen. Vi har så meget bagage med. Så meget bagage. Jeg ved ikke, hvordan vi skal klare den. Vi har kun 4 arme. Here we are. Så er vi lige ved at skulle sige farvel til Danmark. Vi er rigtig klar. Rigtig klar. Rigtig, rigtig klar. Hej. Hej. Yes. Så er vi ikke særlig meget i Danmark længere. Uden de andre, fordi jeg er opgraderet, så jeg kan få noget søvn og sove helt indtil vi er i Tokyo. Jeg har dejlig meget benplads. Vigtigt proviant. Jeg er genforenet med holdet. Vi sidder her i Tokyo. Lufthavn. Og venter på vores fly videre til Sydkorea. Vi skal afsted om cirka en halv time. Så ja, vi er halvvejs. Når vi kommer til Sydkorea, så skal vi have et tog videre fra Seoul til Gwangju. Så der er stadigvæk lige noget rejsetid tilbage, men vi har det rigtig godt, og alt går som smurt og billigt. Hun chiller bare. Så er vi landet. Vi er landet i Seoul. Nu skal vi hente vores bagage, og så skal vi finde ud af, hvordan fanden vi egentlig lige kommer med det der tog der til Gwangju. Gwangju. Ja,
Så det er, vi er ved godt mod. Alle har det godt.